Hej og velkommen til en lidt random video med mig og Stilling, der spiller Battlefield 4 Final Stand, mener jeg, det hedder. Vi har ikke spillet i godt stykke tid, hvilket også viser lidt på den måde, vi spiller på. Det er ren og skær potato game, så ja. Så ja, I må nyde videoen, og så vil jeg ellers tage på ferie. Jamen, når måske jeg får en enkelt video mere op. Men ja, i hvert fald indtil videre, så nyd den her video, og nyd den her over juleferien, og selvfølgelig have en god jul. Og ja, godt nytår, når vi også kommer der til at... Ja, kom godt ind i ny, og lad mig komme til skader. Hold det væk, fordi kanonslag, det er ikke en god idé. I hvert fald, nu skal jeg nok holde op med at snakke mere, så går vi over til videoen, og det er bare, ja, det er bare direkte playtime, der er ikke noget pissepapir der, så ja, vær så god. Ja. Jamen, det er fordi, jeg lige kom til at tænke på, at jeg havde egentlig, hvad hedder det, barnkampen til at køre baggrunden, jo. Så jeg tænkte, jeg heller lige måtte få slukket lyden fra den, og så lige lave en ny optagelse, så jeg kommer til at lægge køre. Det er det godt til, at det ville være noget pis. Nej, elevator, er du med? Ja, jeg kommer alt, hvad jeg kan. Men det gør jeg, ja. Elevator forbi. Jeg tror faktisk ikke, der er noget held. Der må være et ord for det. Ja, det er forbi for elevatoren. Hvilken vej kører vi op eller ned? Jeg har ingen fornemmelse. Kører vi overhovedet? Vi kører. Hvad fanden laver du, din store spade? Det er taktisk. Jeg så din fjende foran mig lige før, han døde som... I dead. Så jeg tjekker det her med sådan... Hvad er det, hvad er der? Der var ikke noget spændende. Så. Over på modsatte side, og modsatte side højre. Der står en mand og løber over. Nice, det skal jeg også lov til. Jeg er lige over på næste her. Det kan jeg se, au, jeg var bagved. Jeg må nu komme ind bagved, au. Au, der er en mand, der ikke lige mig. Nu har du forhåbentlig smidt helt fanden godt. Yeah, brace a baby! Så er forholdsvis skift i stedet lige. Du dræber dem bare så. Ikke mere! Au. Okay, det er som jeg sat om dem. Au. Min krop røg ind igennem. Au. I rammer kasser. Jeg blev dræbt ind i sneren bag mig. Hvorfor sagde du, at der kommer en bagved? Jeg var nede! Det du kunne da sige, de kommer. Du kunne da se, de kommer. Jeg kan ikke sige, når der er, de vil spare af ved mig. Jamen så sig, de er der for helvede. Ellers har jeg ikke stået og skudt efter en anden din store gorilla. Jo, jeg vil have en deagle. Nu tager jeg en helikopter, så kan du bare følge med mig, kære. Skal jeg fandme nok se, om jeg kan finde ud af at lære at flyve den lorte helikopter igen. Hvor? Højre side. Styr. Må du tage. Gå op og hjælpe op ved Echo. Nej, der er nede af. Nej, Echo. Ja, det er bare fjern, I skyder ned efter os. Det er Echo lige der til Echo base. Tror til den Star Wars viser i aften, hvor de siger det. Det må de have i sengen i hvert fald. På off. Har du stadig noget skud på? Jeg er nede bag os her. Kig om, Nina. Vi har en helikopter på. Herovre et eller andet sted. Jeg ved ikke, hvor den er. Ja, den der. Han er border. Gå, der er noget under os, så. Shit, der kan den flyve. Jeg kan ikke ramme, du er gået for et op. Du har lagt den op der. Åh, kan du ramme af? Vi er nede til C, nede til C. Jeg hopper ud. Modsat, du hopper bare ud. Det flyver en tur. Der er en SWAT der. Ren SWAT der. Jeg flyver bare lige en scout-tur henover. Så jeg siger A der. Der kommer en eller anden mand herude, kan jeg se. Au, jeg ramte et eller andet. Jeg døde. Fuck me. Og jeg kom ind der, man. Jeg ramte et eller andet, jeg ved ikke, hvad det var. Jeg nødder hoppet ud. Så bliver jeg så dræbt af et eller andet. Jeg tror, jeg skulle have dræbt en mand. Jeg har dræbt to. Jeg har dræbt tre. Det har du også. Åbenbart. Jeg kan godt lide, at du ikke ved, hvor mange du har dræbt. Sikkert måske sidde også. Sur. Så er det en helikopter. Der er en mand et eller andet sted herude. Au, det er du. Ser. Der kommer jo lige bag dig. Der kommer ikke mere. Der er en minimum en mere. Han kommer der. Nå, jeg har lavet. Hvorfor skal jeg bruge sig på at lade pludselig? Because you're gay. Jeg har ikke gået ved ikon. Hvorfor skal jeg lade så lang tid? Because det er helt vildt. Og så skulle han modtage magasinet ud. Så skulle han sætte det nye i. Og så skulle han presse det nye ud igen. Ja, og så skulle han tage det nye i. Hvad? Jeg har hans næste skulder. Nej, jeg spurgte. Det er skudt. Ned i hullet. Det er sådan, der kan være sådan. Det er det, jeg skal ind. Og ud. Og ind og liv. Og så ved jeg bare, at de kommer fra den anden side nu. Nu må jeg sætte dem. Jeg hopper lige over til ammo til. Tror du, man kan smadre den der bil og holde ude foran? Nej. Okay. Men jeg ved, at snitskuderen kan. Kom med mig.
Så bruger vi ind. Sådan der, der er vi jo. Okay, no hands, no hands. Du må lige huske væk, hvis du hopper. Jeg prøver, jeg har ikke skide godt kæde, sige. Nej, det har jeg heller ikke. Du burde måske lige tage lægge en health crate på, før da du kører. Og abort! Jeg ramte ham ikke med nogen af mine skud der. Jeg dræbte ham. Samle mine skud, jeg misset. Nice. Var der, der lige kom der? Ja. Jeg var sådan lidt skud, der kom så. Ja, jeg får blive arrestet op en gang, nej. Hvis vi tager den over i gangen, det bliver vi nødt til. Jeg skal lige, vent lige med hoppe på, vent. Prøv lige at hoppe lige af. Sådan der. Op ad gangen, så er det bare nu. Jeg spurgte dig, at der er sådan rør, der går igennem midten, og så videre. Det er derfor, jeg lige skal have den rigtige retning på. Der! Full speed ahead! Oh fuck. All aboard! Au. Hey. Ja, aboardet. Huset foran os. Hvis jeg kommer. Der er noget herinde. Mhm. Use. Hvad er det? Jeg ved ikke, hvad det er. Det er nok de der brændting, tror du ikke? Jeg har dit skud. Jeg hører skud. Jeg kan også høre, om jeg kan løbe op. Jeg føler til, at der er en bæve. Ja, det er den der, altså, vi starter motorerne på den her. Ja, det kan jeg høre. Hvad fanden er det? Jeg ved ikke, hvad der er. Det er en skib. Det er den der rent De der motorer kan jeg ikke lide. Jeg kan lige løbe om bag motorerne. Og motorerne lige under, det er sådan noget hovercraft, ja. Ja, det der, det hedder man med også nogle motorer, det der, kan jeg love dig for. Det vil lige løbe forbi. Det er en titan, for mig er det i hvert fald. Ja, den er i hvert fald stor. Det er rent Titanfall, der. Er der en helikopter herinde? Kan I så lade være med det? Kan du komme op på den? Nå, no, der var en eller anden zone. Var det en deres? Jeg ved ikke, hvorfor. Hvorfor? LOL! LOL! Du sad inde i den. Vi gør det, jeg har par. Gæt du der. Okay, okay, så jeg kan ikke komme ind i den. Nice. Sæt, der var lidt der skørt med hernede. Der står en mand hernede, der står en mand hernede. Hvor? Hen til højre for os, hvis jeg kan få den rigtige kanon på. Det var der, han sniper, han der var bare lige skudt, han dræbte mig. Han står med den anden ende af containeren, kigger, han kommer tilbage nu der, hvor han var for. Han er inde i containeren, kan kigge ud der. Hvor så nader ham? Jeg sprunger der. Har du dræbt ham? Nej, men han nader. Misset. Ah, der løber han. Shit, jeg blev beskudt eller hvad? Dæk ham. Jeg blev også ramt. Oh shit, jeg blev kommet ud af den der. Der er en mand derovre, der skyder på mig. Hvad for? Dammit! Kom ind med en P-50'er. Dammit. Dammit! Ja, jeg har dræbt en P-50'er også. Men jeg har fået noget foran og bagved, så. Ja, jeg er sådan lidt oppe på vej. Jeg er på sådan... På sådan... En på vores hold. Det hedder Panzer Svendsen. Jeg tror, han er norsker. Normand. Spad. Norsker. Det er norsker. Rent racist. Jeg spawner ind på alfa. Jeg kan bare ikke finde våben, jeg gerne kan lide lige. Jeg kan godt klide. Pisse hals. Jeg kan ikke finde våben, jeg gerne kan lide. Det er præcis det, er præcis nice, det jeg mener. Nice engelsk. Mm. Ej, ikke lige kan lide. Altså ikke skifte hold. Jeg tænker en ny klasse. Ingeniør. Karabiner. Ingeniør. Ja, så er jeg nemt begynder at kaste nogle rent bazooka lort i ansigtet på dem. Shit, jeg har helt lige hørt den eksplosion. Jeg prøver at finde min vej ned forbi den her titan der. Skal jeg til smokes, eller hvad? Til hvad? Til at cover os. Det er ikke lige så, vi skal bruge smoke til. Det tænker bare, at når det allerede er, har de sådan en farve, der har de nu. Se, man siger, de er lige landet en helikopter herinde. Ja. Ja, det plejer. Det er nice. Jeg har også prøvet. Hvor er den anden? Den, var, den anden der, hvor den også landede bare før. Ja, så. Kan du løbe væk med? Den er død. Nice. Jeg må åbenbart ikke få lov til at løbe op i den side der, så jeg vil først følge mig. Jeg er ikke lov til at hoppe heroppe, what the fuck? Jeg må ikke hoppe op over den side der, du løber op i. Jeg kan godt hoppe op i den anden. Hvad fanden? Nej, der er et eller andet. Åh, der var en container, jeg kan løbe. Kedeligt. Håh, lige det var et eller andet spændende, jo. Åh, du løber der. Jeg kan høre skud. Bare noget, der lyder som en helikopter. Jeg behøver noget. Ja, hvad? Jeg synes, men det er værd, det der er sådan dung, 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 dung. Ja, det var i hvert fald lidt tungt.
Skal vi jump? Jeg har noget jump ud. Og lander selvfølgelig på det eneste, man kunne lande på Emilies omkreds. Shit, jeg kan høre en sniper. Jeg hader at høre sniper. Jeg har jumpet. Jeg er gået i rent parkour nu. Jeg blev knifet bagfra der, oppe på toppen. Oj, kom i. Hold da kæft. Han er oppe der. Undskyld. Granato kemo. Granato. Nej, jeg tror han er oppe granato. Granata. Jeg er bange. Jeg joiner dig. Han er hjemme oppe over os, jeg ved ikke hvad jeg skal gøre. Nu skal du bare på toppen. Jeg løber bag ham. Jeg kan høre der, at den starter nu. Oh fuck. Jeg kan da også høre, hvordan den starter der, ja. Holy fuck! Nice, det er så fedt ud det der. Jeg er 10 år bedst vabrunde lort der. Det er ellers godt. Jeg så bare det der ildflam, der bare kom ud der. Jeg nåede lige at se den også, ja. Lol, der kan, det er for gulvet, jeg kan ikke se en skid dernede. Nej, der er pisse, der er pisse mørkt lige nu. Mm, det er 10 år, okay, nu begynder jeg at regen igen, super, tak. Hvad fanden er det her? Jeg ved ikke engang, hvad det er. Åh, nice! Åh, nej, du har ikke fundet den der katapult der, vel? Jo! Jeg har fundet den der pot launcher. Nice! Fuck sake. Please, jeg kan komme op, før han starter. Okay, jeg kan ikke komme op. Ej, hvad er det? Jeg er bare potato inden. Jeg kan ikke ramme noget, som helst overhovedet. Tash, jeg skulle ikke komme op der. Er jeg gået potato inden, mener? Ja, det er helt slemt. Det er værre end dig. Skal vi ikke sige det sådan? Jeg var på til den der launch igen. Hvor er du henne? Ja, det er lidt lige meget, for jeg er fuck, det lort af, jeg kan ikke komme videre. Ja, rolig, jeg kommer allerede der. Så var jeg selvfølgelig ned, og så... Nej, du benede, fordi du er en spade. Nej, jeg kom... Der er sten! Au. Det var ikke noget sten. Jeg var glad for, at jeg kunne komme med de der murer, der svarede. Jeg ikke tog fra et liv. Hvis jeg stod i den der åben hal, så er jeg bare blevet ristet. Men fed tredje gang, så jeg var få der. Jeg var godt klar. Jeg er klar. Jeg er klar. Jeg skal lige ud over bakken. Du holder bare. Let's go, let's go, let's go. Roll out. Not the bad. X Games. X Games. Jeg ved ikke, jeg lander altid med snuden. Hvad sker der? Du får Vice, du har for mig væk på foran. Jeg kan ikke gøre for, at du ikke er tyk med. Du ødelægger bare din stol, men det andet kan du ødelægge. Hahaha. Det skal vi stadig ind på det der. Jeg ved. Tag dig. Og så bliver jeg kørt over af den efter. Sidt, der er en sniper derovre et eller andet sted. Ja, jeg hører. Jeg har ført ned. Han døde. Fik jeg også en bazooka over til ham, så. Ja, hvad gjorde du? Fik jeg også en bazooka i ansigtet anyway, så. Jeg har dræbt ham. Jeg kan mere sær, hvis der er en ægget der, så. Jeg blev skudt af den der fra siden. Hvilken side? Jeg hører dig til den. Fuck. Bagfra! Med mig! Du er om bagved der. Vi kan se. Ej, det er sådan en clusterfuck det der. Nice. Legit. Jeg finder, hvis jeg dræbte en på vores lille event der. Nice. Hvad skal vi lave events i nu? De der balls der. Events? Hvad snakker du om? Du joiner og spawner bare på mig. Nej, det gør jeg ikke. Hvorfor? Fordi så jeg var på at finde det våben, jeg havde før. Jeg kunne huske, at brugte for et flere siden. Og nej, jeg havde noget farmesøgende og alt muligt sindssygt. Det var som recon, faktisk. Tror jeg, det var. Det var det sgu nok, hvis det er alt muligt varmesøgende pjat. Mindst bare, jeg havde som en DMR, men det var det bare mig. Det var bare der, der er en god. Der er som regel været svaret på alting, synes jeg. Jeg skal op og have fat i den der pods der. Jeg skal på dig. Spawn du mig? Ja. Jeg tager den næste. Hvor skal jeg lade mig skyde hen? Bare lige op i luften. Ja, skal vi ikke bare skyde direkte op i luften? Er du klar? Ja. 3, 2, 1, launch! Jeg skal lige tælle det op. Jeg kan se dig over til øje på mig. Prøv at kigge udefra, så kan du se mig. Goddag! Du går højere og bare, hvad det er for noget? Det er fordi, jeg er ikke lige så fed som dig. Jeg sagde, det var dig, der var for fed. Abort! Mayday! Au! Faldskærm, et eller andet.
Åh, der er lige ved ild, tror jeg. Jeg lander på kanten der, så vil jeg falde ned. Jeg er på andet C nu, kommer videre end C, og tager hegn ned C. Jeg gik i hegn. Good, nice. Jeg var ved den her. Det er nice. Jeg blev dræbt af den anden supporter der. De er oppe ved de der katapult-ting nu. Jeg vil op og tage dem, jo. Kan vi da. Der er i hvert fald 2-3 stykker, tror jeg. En af dem sidder katapulten lige nu. Ja, jeg var hørt i de der nio-lyder der lige nu. Det er nice. Pisse træls at høre på. Du er pisse træls at høre på. Jeg spurgte dig, jeg tror der er et eller andet bag dig. Nej, I kommer ud herfra. Nej, jeg er død. Recon. Nice. SR 61. Sidde ud til venstre, ude i venstre, ude i bjergene. Med noget lys på, tror jeg der. Ja, jeg ved, der er en supporter, der var åbenbart bag mig. Okay, hvor mange sniper må man være, det der? 42. Man ikke siger, du ikke må, hvis du ikke må. Ja, først når jeg dræbte nogen. Så må du vente, til du har dræbt nogen. Nå nej, så sker det aldrig. Har du fundet det våben igen, du lette efter? Nej, det var som det var sådan en kigger, det jeg havde på, som sniper. Nice. Det var sådan en, jeg bouncede af ude i klipperne derude. Kan du fortælle? Det var sikkert videoen, hvis der er. Yeah. Det er sådan en fin lille pot, der bare lige bouncede af ind over det hele. Så pisse godt ud. Oh, nice shotgun skud ting. Ja, jeg tror det er fra en kampvogns ting. Ja. Så løber jeg bare en vej. Ja, hvor løber noget derovre. Det skulle jeg bare løse. Her er det en af de der små standard ting, der står rundt omkring. Han døde der. Jeg skulle forfra! Helikopter! Au! Hører du? Ja. 6, 6, 6, og så er det en... Ja, nice. Logo. Nice, hvad sådan det skal jeg. Det var du. Jeg spørger på dig. Kør du bare. Jeg kan se en sniper, hvor langt du er ude i horisonten. Det kan jeg også. Jeg kan se en mand lige foran os. Shit, jeg reloader. Jeg er døde. Hvor langt er det ikke, er han? De er lige nede foran. Der var tre mænd. De var lige nede foran os. De kom op nu, En af dem har det der lorte grønne sigt, der er på. Lad os se nu inden. Nej! Jo, okay, jeg fik en af dem, og så dumpte den anden to. Nice. Ham den lort der hjemme med det 666, der er på. Hvor skal jeg spawne den? Til mig. Jeg spawner på Delta. Spawn på mig, sagde jeg. Jeg er allerede spawnet, så det kan jeg ikke. Absolut with, så... Du sagde jo ikke noget, så bliver jeg bare tage en beslutning. Jeg tror, vi skal prøve at kæmpe os indenfor igen. Det kan godt være. Kan du ikke lige hænge på? Jeg er på vej mod dig. Kan du dreje til højre? Syr på. Det bliver bare over i bjergene herovre. Jeg kan skyde flere sig på luften, så det ligger færds. Der kom du, sgu. Og så vent lige med at køre ind til at få lagt, hvad hedder det? Vent med at køre til at lagt en anden bitter på. Tak. Så skal vi også få det her lort video, der skal du ikke få den smidt af. Lige foran! Jeg er død. Jeg fik to af dem i hvert fald. Nice. Ja, der var tre. Det er mere på close range. Ja, det er der, hvor jeg godt lige være support. Så har de både shotgun og LMG. Eller to shotgun, synes jeg vil. Ja, jeg kan også bare tage den shotgun. Jeg synes, du skal tage den der shorty med, efter den er pissegod til close range, så er den der long range våben med siden af. Jeg vil hellere have min hånd pistol med, den er så meget bedre med. Jeg hopper op i vores helikopter, så det er det. Det gør jeg også. Det var nok ikke en god idé. Lige når vi er i gang med et stykke ned. Men det er i hvert fald beskudt af et eller andet. Jeg har boet her. Jeg har boet her, så jeg kunne have hørt musik. Jeg blev dræbt der, når man internerede, det vil sådan noget med åbenbart. Hvor er det internerer, mand? Fed. Bøsehøj. Ej, der er stadig 1-1. Åh! Oh. Tak for det. Kom og hjælpe dig. Ja, han fik ham. Nej, jeg fik ham. Squad comes, kill us, assist. Au, so. bagfra. Masser af kopper fra, det elsker vi at være i. Hvad LMG er, han har sagt. Hvor langt vi er de heroppe? De var oppe på bakken. Au, der var en... Ja, G, der ikke kunne lide mig der. Det var en sinet, der ikke kunne lide mig. Der blev skudt efter ham nu i hvert fald, kan jeg ikke lige sige.
Åh, for helvede. Åh, fuck. Så kan du ikke lige lade mig dø. Så kan du forstå, hvad du bliver skudt af. Noget granatfis eller en vak. Jeg rykker ind. Jeg vil jo lige komme ind. Vi er inde, vi er inde, vi er inde. Hvor inde? Inde ved basen nu, se vores. Cool. Helikopter luften, pas på. Jeg ved det, jeg ved det, jeg ved det, derfor jeg prøver at løbe op. Han er der, man. Jeg løber over trapperne. Jeg kommer bag dig. Hvor så? Bare på, vi godt kan vi svare på det løb her, vi laver lige nu. Det bliver sgu godt, det er det på den. Jeg havde, at man kan høre de der granater, der faldt til jorden. Ja, de der ting, de skyder os ud af. Ja, det er cool. Der kom lige der første gang eksploderet, jeg kunne udløse derfra. Det var også vores helikopter, der landede der, skal du huske. Jamen, det var en af motor enemy. Motoren. Var det ikke? Jeg kan ikke se nogen enemies. Der var en motor. Jeg løber herned. Jeg skal ikke dernede, jeg gider ikke dernede. Det skal jeg heller ikke. Jeg skal bare simpelthen have været i gang. Det havde den ikke. Det var den tidlige gang her, hvor der åbenbart var nogle snedskud. Hvor det er noget spændende. Åh, kontakt forfra. Roger that. Roger, roger. Spotter dem bare. Det kan jeg ikke, for jeg kan ikke se dem. Jeg kan bare se, der kommer skud ud. Nice. Skud bagfra. Fuck me. I'd rather not. Jeg kan bare prøve at tage dem alle sammen bagfra. Så igen. Jeg vil dræbe en. Vi har taget bagfra en med shotgun. Wow. Og så en kum kum kum. Død. Nej, så det, han skulle aldrig tilfældigvis fede under det flink ting. Det ved jeg sgu ikke gøre noget. Skød når man kunne base 09. Ja, et eller andet swamp fire. Ja, vi er døde. Og så hvis jeg spawn, jeg skal mig. Lige. Yeah! Nice, nice guessing. Det var sej. Hold så op med at køre sådan. Ja. The drift is real! The retardedness is real, mener du, Mille. Nu er det simpelthen beskudt efter os. Ja. Jeg blev ramt der, eller noget. Jeg prøver at komme ned. Der, den har jeg gang herinde. Åh, hop på igen, hop på igen! Nej. Vi kan gøre det nu, vi kan gøre det nu, jo, kom nu! Kør, go, go, go! Kør for helvede! Stor gorilla, jeg kan ikke se noget. Base for PvP! Lige ud, lige ud, lidt til venstre, lidt til venstre. Kør bare. Jeg sagde, at jeg brugte min vatter info. Nice. Du er bare en spade, du er! Du er bare den største gorilla ever, du er klar over det. Nu ser vi fast sikkert. Jeg mistænker, at jeg så noget bag mig lige før. Jeg var ikke sikker på, at jeg så noget bag mig. Og så kører du ned. Tak. Har du siddet fast der? Ja, det giver jo fin mening, hvis jeg er fast på sådan en slange der. Bravo. Jeg har så kørt sig ind under. Bravo. Bravo, hvor så. Er Bravo op eller nede bag os? Den er sådan midt i det hele cirka. Ja, kommer man. Det var nede nede. Det er meget stort, der skød her, kan jeg mærke. Au, der var en recon, der er en recon, der er en recon. Så lader du i øje hjørne, når du kommer ind. Øje hjørne, når jeg kommer ind. Han sidder med sin lille SSR, men der er også en længere til højre. Der er to, minimum to derinde. Jeg kan se, du skyder på ham der. Nice, han er stadig i live. What? Okay, men så skal jeg bare droppe bag for fair nok. Jeg troede, jeg er en skød i mig igennem. Ej, nej, der er flere. Ja, det kommer jeg fra. Det kommer jeg fra store, og du sagde bare så. Ja, jeg spawner. Nice. Du kom på mig her. Ud over det hele. Løb, der er forældre. Jeg ved ikke, man sætter fast i kanten åbenbart. Det er sådan noget, der kan fin mening, at en idiot bare sætter fast i en kant. Kan man så få lov til? Au. Jeg fik lov til at komme op for en gang skyld. Og det værste. Vi skal ned og hjælpe Bravo. Hvad? Hjælpet er det? Det er Bravo, lige under os. Oh, the dream! Hvad? Just watch and land. Watch and land, bro. Se mig! Der er mennesker for fanden i en stor gorilla. Kom og hjælpe i stedet for at følge rundt. Det er også det, jeg gør med lige nu. Hvad laver du? Hvad laver du? Så der er mine ting. Der. Hvad laver du? Jeg fik den der mega burst, der man kan styre. What? Med den der maskingør på, er muligt. What? Hvilken en? Hvad?
en af de der nye ting, jeg kom til. Jeg vidste ikke, hvad du snakker om. Er du stadig lige? Nej, jeg har fået ned der. Eller ikke, jeg er faldet ned ved en fejl. Twat. Jeg spawner på dig nu. Op, kom der. Starter. Hvor snakker han? Cirka der, hvor jeg skal op efter der. Ah, det var bedre, end du ville videre herinde. Går det så? Jeg skal lige ud af den våben, så. Han er deroppe igen. Nice. Jeg er på vej op, så. Godt så. Ja, jeg fik dræbt en af deres, som bare satte op på kameraet på ventbullet og kom ind op. Nice. Jeg ved noget, jeg kommer hen til en sniper, der var lige så lidt for mange. Der kom en eller anden mere gående op der, jeg ved ikke om det var en af vores eller deres. Jo, også. Cool, nice. No! Rikke, jeg miste min fucking skud med min pistol! What?! Jeg skudde face på, og så har han deal with hunden på. Wow. Ja, hvad har han? Deal with it, hunden. Det er ikke en kat. Nej, det er en hund. Det er bare en katten. Sådan en kat, der kommer og sidder på skateboarden. Nej. Ja, jeg skal. Kan du så ikke lige holde stille øjeblik? Find et sted at stoppe. Så er der fandme også rigtig meget. Ej, nu kan du ikke finde noget at køre mere! Ej, nu kan du så komme i gang. Det der, det er world class. Du er bare... Den er på os nu, den er på os nu. Kom okay, down. Det kan jeg se, den sidder over i sidetasken. Der var et eller andet lige der, tror jeg. Okay, vi kører modsat vej igen. Sådan der, here we go. Den er bare ustyrbar. Den er alt for tung i snuden. Det er helt vanvittigt, så tung den er i snuden egentlig. Du blæser lige sådan noget. Du blinkede, som om du var sådan ved at respawn lidt dernede. Ja, den har jeg også haft bare et par gange. Nice. It's because it's too fast. Idiot! Yes. Det er meningen. Tag et bredt sving. Ja, det kan jeg se. Det er meningen. Store gorilla. Altså, hvis du havde forhåbninger, om jeg skulle kunne ramme noget, som helst her, så skulle... Det er den, der ligger lige foran os herovre. Ja, hvad? Kan du så gøre den? Skal ikke tage... Jeg tager min ice næskole, det er der magt det. Oi, kontakt foran! Jeg fik ham. Nice. Jeg satte mig bare lige bag på min snedskole, så tog ham. Jo, jeg er farmet ned igennem gangen her. Ej, stille D's. Det er sådan, jeg kan. Ahahahaha! Nå, jeg siger mig, der er kontakt flere steder heroppe langs. And sport. Au, der var nice en fjernet af livet. Der må også være nogle modstander her et eller andet, så tænker jeg. Rejse dit liv. Ja, det bliver godt. Du bliver kørt over der. Det så jeg godt. Kom lige over i hjørnet nu. Jeg skulle bare lige clear rummet før. Jeg har ikke tid til at stå og heal mig, ligesom du bare står og kigger. Jeg bliver nødt til at clear rummet. Ja. Sæk ind. Ja, det kan jeg se. Start burn motorerne. Ja, så kommer jeg til dig. Eller hen ned der. Hvad fanden var det, der blev skudt af der? Er ud, kontakt! Nice. Shit, granat ind! Ud! Ej, det var en smoke. Jeg er død så. Potato aim. Ej, jeg skulle lige have dræbt bagfra inden. Det er andet, der var for mange. Der var minimum 3, kunne jeg se. Jamen, jeg... Så 4 søger jeg skyde på dig ud. Ja, 5. 5, 6. 6. Tag flyet. Yes, det gør du bare. Så kan jeg ikke komme mere. Bare en sådan en skud, og skal det noget. Så kopper jeg dig med min sådan en skud. Hvor drejte det for pulet lort? Jesus Christ. Du bliver jagtet af det deres film. Ikke mere. Det er bare ind i dem. Det fyr, det kommer ind igennem den tunnel her. Nej, det skal du ikke. Åh, store krøl af. Shit, der var et eller andet, der skulle komme. Au! Det er nytårsaften! Tag det sammen! Det gør jeg sgu også. Ah, kører sig ved at dø. Så er det lige sådan, jeg skulle ved at dø. Nå, hvad skal vi gøre ved det? Ingenting, Johnny. Jo. Jeg skal smide min hoved på dem. Shit, der kommer fly. What the fuck? Har de lagt nogle bjørn?
Ja, lidt eller andet sted, ja. Ja, der eksploderede der. Det er nice. De kom, tog lige en bil og kørte ud inden for garagen, kan jeg sige. Nej, så kører bare det her, så vi kan sikre vejen op af her. Jeg prøver at komme ind og hjælpe dig, fordi jeg er bange. Det er jo skudt efter dig, jeg synes, du ja, kommer. Ja, du skudt ud fra dig. Det er jo ikke det, der står på taget. Er du en af den første vej til højre eller noget? Ja, den der højre til. Au, for helvede. Der lå en anti-tankmine på gulvet. Den døde du af, hva'? Ja, selvfølgelig gjorde det. Jeg kan køre med en snedskuter. Du ved også godt, hvis der er et køretøj, så skal jeg have det. Jeg kan ikke lade være. Se på den foto, så kan jeg bare spawne på dig i stedet for. Sådan der skal du gøre. Nej, det er også vores person, det der, din idiot. Det er lige meget. Det vidste du godt, det var her. Nej, det gjorde jeg ikke. Og du mener ikke, den er røg ind, den er opstået noget som helst? Nej. Når der pludselig bare er sådan, du kan høre dig, når du bliver skudt på en eller anden ånd, de der ting der. Jeg kan ikke droppe din anden, jeg vil sige, så. Jeg tror, jeg dør. Og, vi har, og jeg har ramt den. Det der er den ikke, altså. Du tænk logisk, faktisk. Tænk logisk. Jeg har været for meget nærmere dig, det er derfor, jeg kan. Så på den. Nej, det kan jeg ikke. Hvad laver du? Jeg er bail out. Jeg skal jo hernede. Yes, der er køretøj lige foran dig. Der er køretøj lige foran dig. Der er to køretøjer, tror jeg. Ja, det var de der katapulitter og ting. Dag, jeg blev skudt af den der. Ja, ham deroppe. Ham blev skudt efter dig. Han har lige kastet en granat eller andet lignende. Står og laver et eller andet i hvert fald. Nu står han så dum ud. Nu døde han. Han død. Jeg får også noget granat op til ham anyway. Sporene bare ud over dig. Vent på mig, vent på mig, vent på mig, vent på mig. Du ved godt, der kun er én ting at gøre nu. Åh, en svær ammo crack, kan du så komme væk? Nej, okay. Det er jeg mener op. Spot dem. Jeg kan ikke dræbe den endnu. Så kører jeg bare uden at sætte den her. Det er der! Så skyder du den lige der, kører forbi. Plus, du har stabt dig selv, dine store gorilla. Du ramte den! Jeg kørte udenom den! Du ramte den, sagde jeg ikke. Det er sådan, jeg sagde, om du så kørte om den. Hvorfor har du dræbt den så? Jeg kunne ikke skyde den. Hvorfor har du skudt den? Jamen, jeg kunne ikke. Pas ud med en helikopter. Næh, så er jeg styrer. Så er jeg bare barrel. Nej, det gør du ikke. For det første, du kan ikke finde ud af det, for den du kan ikke gøre det i den her. Ja, i spillet kan du godt. Du skal ikke gøre det. Du kan ikke. Man kan, du kan ikke. På helt præcis, hvor du prøver at flyve hen. Sådan her. Open the guns. Eller vi kan blive åbent på. Ja, det kan jeg mærke. Jeg ved ikke lige, hvor det var, men det kører godt ondt. Jeg tror, at vi lander. Vi bliver skudt, vi bliver... Jeg kan ikke kaste glas. Jeg kunne ikke kaste glas, for jeg kunne da ikke gå ud. Hvorfor kan du kaste glas? Men jeg havde glas en gang, fordi der blev skudt efter os. Og blev løjet på os, så kaster jeg dem. Kommer endnu et besøg ind, så kaster jeg dem også der. Det er nice. Jeg spørger dig. Nej, lad være med det. Ja, du tager det ind. Der er en mand lige der. Assault, S23. What?! How?! You did. Jeg har aldrig forstået, hvorfor det egentlig er assaulten, der har ammo crit health ting, eller health ting, og det er supporten, der har ammo crit'en. Burde det ikke nærmere? Før var det ikke supporten, der havde medic? Det ved jeg ikke, det ville jeg mene være det logiske. Jeg mener, jeg synes, jeg husker bag Bad Company, det var assaulten, han var manden med armo. Det virker også mest logisk, jo. Men det er måske selvfølgelig også, fordi jeg tænkte over, at den, hvad hedder det? Måske for at balancere det ud. Eller også er det, fordi jeg tænkte over, hvad hedder han? Han supporter ofte rundt med et automatisk våben, hvor det ikke er sikkert, at den assault gør. True. Så det giver ligesom fint bedst mening, at det er mig, der har, hvad hedder den hurtige skud, man siger sådan. Ja. Yeah. Og jeg er også meget mest let på fod, sådan af de klasser, vi starter omkring nu, så måske også... Det er også der, der har mest behov for, hvad hedder det? Ja, præcis. Liv igen, ting. Ren first person GTA det her, mand. GTA? Okay, der fandt jeg. Hvad snakker du om? Ja, hvad snakker du om? Det er der sagde GTA. Ja, det er rent first person her, men ligesom GTA 5. For next June. Shit. Nice, hegn er kørt ind i den her. Det er nice, når det skal.
Au, der var en Recon. Jeg skal ikke lide med hans SKS. Dammit! Han der Weedy, Mac. Du er død til en ting, man. Ja, yeah, jeg så noget op, men jeg kunne ikke nok gøre noget. F er gang, decappet. Hvem? F. Fuck sort. Jeg ser ikke, hvor det går. Undskyld, så er Eko. Wow! Der var en helikopter, som han gjorde. Wow, han er altså ikke set. Han er lige skudt. Ja, han er altså ikke set. Dræb den der. Åh, hvorfor er det sagt, at du bruger suppressor? Hvad? Åh, du bruger suppressor. Det er nice. Ja. Den hjælper med at gøre våben, som jeg godt vil have det til. Det er i hvert fald derfor, jeg havde den på i sin tid. Ja, okay. Jeg ved ikke lige, med, hvad logikken er i dag. Folk ikke rigtig kan høre dig. Hvad? At folk ikke rigtig kan høre dig. Det giver ikke nogen mening. De kan jo se de der kæmpe åndssvage lorte Tracers, der er det lort her. Men vi fjerner dem ikke også. Hvem? Tracers'ne? Ja. Altså hvis jeg for eksempel på at skyde i luften lige nu. Jeg vil mene folk godt kan se det der. Men det er ret tydeligt at se. Ja, svær. Hips, netop. Tak modstander for at prove my point. Jeg ser fast her, åbenbart. Kom for igen. Ej, hvad sker der, mand? Nu kommer der lidt spawner ind på anden ham også. Jeg ramte dem ikke, what? Du dræbte? Nej, du dræbte ikke noget. Sig lige, hvad du var så videre, nej. Nej, lige havde han. Der er du død. Det er 50 HP. Lol, så har du ikke slet ikke ramt ham. Overhovedet ikke. Hvor er den absolut twat? Tag helikopteren. Jeg tager ikke helikopteren, jeg tager helikopteren. Jeg har fået helikopteren. Det er da sådan nogle fantastisk dårlige faldskærme, de har lavet, undskyld, jeg siger det. Jeg lander på C. Nice. Jeg jagter anti-tank højens. Copy that. Come to daddy. Så se decappet. Kom så. Jeg kan se, jeg også skal sætte nogle andre granater på. Det er åbenbart ikke, ikke min minis. I do not have my V før minis ting. Der er bitch. Ja. Calm down, bro! Negative. Holy moly! Det sagde hun også i går. Sit the fuck down, bro! Negative, don't sit down, don't sit down. First. Yeah. Jeg er bange. Au. Okay, han kan godt ramme mig. Nej, det er det typisk. Se, se røven på mig. Det var en Nighthunter. Jeg kan forveksle med Nightjax. Jeg kan forveksle med en... noget. Se, hvad der overhovedet jeg har på mit våben, altså. Jeg kan ikke give mig en dårlig... Ja, den tager vi godt her. Suppressor. Jeg har to suppressor, de gør ikke nogen forskel. Så har en kompensator, der laver alt muligt mærkeligt. Og så har en muscle break, der også laver alt muligt åndssvagt, jeg ikke kan have skidt brug til. Kjælder! Oh, jeg vil have min tri beam laser. Nej, for heldig, jeg skulle ikke huske mine granater. Ja, husk din V40 mini'er. Ja, jeg er træt af, at jeg kun har en granat. Er du død nu? Nej. Hvorfor er du død? Jeg er gået hardcore mode nu, mand. Jeg gider ikke dø mere. Det du mener er, at du er gået defensive mode. Se, nej, kunne man, nej, kunne man gå ind i døden, eller kunne man gå et andet sted? Jeg går ikke ind i døden, jeg går ind i en anden død. Nice, man tager ting, der stod lige der. Au, for hele. Der var en besuger. Nej, vi tager ikke den der. Eller den der. Jeg løber stadig, kan jeg ikke få noget healing. Hvad skal jeg? Kan du følge på mig? Ja, nej, jo. Jeg skal lige give mig noget healing herhen. Værsgod.
Jeg har så skubbet ned der, fandt fedt. Det lykker også nok til at være der. Den er, så kører vi igen. Det er også, jeg vil bare røget ned for de der. Ja, det, ja, så er det godt, det ser godt ud. Hallo. Nå, jeg har sat en tjekke kun på. Ja, så er vi inden. Selvfølgelig er vi inden. Ja, jeg blev skudt bagfra et eller andet nu, åbenbart. Jeg er absolut ikke omkring, hvor jeg blev skudt fra. Jeg er lost. Jeg blev skudt bagfra, så meget ved jeg. Au, der kom en midt af. Au, han døde. Der var en assault, der kunne lide mig med hans AS-23. Der var to. En med greenside. Kom ud fra hangaren af, ud fra enden af, nu skal sige, ud mod ting. Der var vi kravlet op af, den retning af. Fik en. Enden. Fik den anden. Nej! Så kommer en tredje. Og en fjerde. Og en femte. Og en sjette. Really? Oh, that must be... Really? If you're the size of a bell bank. Bagfra! Det var en, ja. Det ville jeg godt, jeg dræbte mig selv der. Hver gang jeg bare spamme området med ting. Du dræbte dig selv? Ja. Jeg kastede granater af, men så løb, du løb ind foran mig jo. Bare kastede en granat, så løb du ind foran, så jeg fik den i hovedet igen. Jeg er død til Skywalker. Anakin, kom. Du er der for et, altså. Oh, Anakin, hvad snakker du om? Jamen, Anakin. Nej. Jo, der er en Anakin. Det er Luke. Det er Luke Skywalker. Nej. Jeg har lært at skrive Anakin. Det, Anakin Skywalker er død. We won! Selvfølgelig vandt vi, når jeg var med. Jeg ved ikke, hvordan er. Anyway, we won! Sådan er jo stemt på, hvis han skulle tabe den her. That's because I am the champion. Champion, my friend. Oh, now. And stealing, don't keep fighting, cause he's a sweat. Damn, damn. Ej, den service er nice. Nice, jeg fik en service der åbenbart. Fuck, jeg har fået mange ting ind. Hvor er han derude for ham? Ja, det synes jeg kraftigt også, jeg har. Det gik sindssygt dårligt. Prøv at se mine score, mand. Det er pinligt. Jeg er glad for at komme op på 8. pladsen lige, fordi I stod sammen, så lige fik bare... Jeg var træt, jeg synes, det er ufatteligt. Jeg er så højt op, når man tænker på, at vi ikke har spillet i 20 år, altså. Ja, jeg mener, jeg er oppe på... Ja, nu er jeg så noget på 11, men det er jo så, de får lige, men... Altså, du havde en 21-26 score, det kunne være til at leve med. Jeg havde en 16-34 score. Ej, 34 er ikke så pæn. Nej. Altså, jeg vil så også sige, to gange døde jeg på, når jeg hoppede ud af helikopteren. Jeg tror, han har fucking en 23 score. Hvem? Deres første pass op mod sig, så han havde en... Ja, Recon har lagt et eller andet sted 2 km bag alting og lagt og skudt på over en kilometers afstand, fordi han er noob. Endnu, jeg har stået op til sådan noget. Stop, jeg også bare, når jeg skal på den måde.